Prøv at forestille dig at spise burger hver eneste dag og samtidig opnå et vægttab. Den her burger har kun 450 kalorier og 45 gram protein, og den smager fantastisk. Mit navn er Elias, jeg er fysioterapeut og vægttabscoach, og til dagligt der har jeg Vanecampen, hvor vi hjælper en masse seje kvinder med at opnå et vægttab. Vores tilgang er ret simpel. Vi skal skabe det bedste liv omkring vægttabet, fordi på den måde kan det også holde i længden. Vi arbejder med vaner, og vi arbejder med lækker mad, og derfor så skal vi lave en virkelig lækker burger i dag. Lad os komme i gang. Vi starter med at lave en rigtig lækker burgerdressing, fordi hvad er en god burger uden en lækker dressing? Det er jo vigtigt, når man laver en dressing, at den smager skidehamrende godt, så det bliver ikke en eller anden dressing, som er lavet på vand. Det skal smage noget, og jeg har lavet nogle små tweaks i forhold til, hvad dressingen består af, sådan så vi prøver at holde kalorieniveauet så langt nede som muligt, men smagen så god som overhovedet muligt. Så jeg har valgt at bruge noget mayo, noget sriracha og noget sennep. Og det er egentlig det. Jeg vælger at bruge en light mayonnaise. Man kunne også bruge græsk yoghurt eller skyr, så får man bare den der lidt syrlige smag fra det. Det er der måske nogen, der godt kan lide, men i en burger kan det også godt være, at man skal have den der lækre, fede smag fra en mayo. Jeg har godt nok valgt en light mayo, så den er ikke lige så tæt på kalorierne som en rigtig mayo er, men man får stadigvæk den der fedme fra mayoen, som er virkelig lækkert i en god burger. Hele opskriften er til 4 burger, så der er til hele familien. Og i forhold til dressingen her, så bruger jeg 60 gram mayo, 40 gram sriracha. Man kan også bruge ketchup i stedet for sriracha. Og så bruger jeg 20 gram sennep. Og så er der salt og peber i. Hele opskriften står selvfølgelig nede i beskrivelsen. Og så mixer vi den. Det er vigtigt, at når man er i gang med et vægttab, at man sørger for at spise mad, som man nyder, og som man bliver mæt og glad af. Fordi på den måde kan man også bare gøre det i lang tid, og ligesom få skabt en livsstil, hvor at man bare har det lækkert, og kan spise rigtig god mad. Så i stedet for bare at prøve at begrænse alt det hyggelige og det sjove, så prøv at få skabt en hverdag, hvor der er plads til sådan noget som en god burger og andet lækkert. Det er i hvert fald den måde, vi arbejder på, og det virker rigtig godt for vores klienter. Der skal selvfølgelig også grøntsager i, og jeg prøver at holde det lidt simpelt den her gang. Så kan det være, at der skal nogle grøntsager på ved siden af. Men man kan hurtigt komme alt for meget, synes jeg, i en burger, sådan, så det bliver sådan lidt vandet og ofte sådan icebergsalat og så videre. Det smager ikke så meget, så vi skal prøve at få smag ind i burgeren. Og vi skal bruge rødløg og syltede agurker. Det er egentlig det. Så vi prøver at få så meget smag ind som overhovedet muligt, sådan så at burgeren bliver ret lækker. Så nu skærer vi løgene. Det vigtige her er, at de bliver skåret sådan forholdsvis tyndt. Der må gerne være en lille smule bid i, men de må gerne være skåret lidt tyndt. Jamen, der er sikkert mange, der tænker, at vægttab og burger, det går på ingen måde hånd i hånd. Det er jo fast food og vægttab. Hvordan pokker kan det lige hænge sammen? Og det er lidt det, vi prøver at modbevise, både med videoen her, med burgeren, men også i Vanecampen på den måde, vi arbejder med vores klienter. Der skal nemlig være plads til alt mad. Vi arbejder med, at der ikke skal være nogen forbud. Vi skal spise lækker mad, og selvfølgelig kan det godt give mening at lave mad, hvor man tænker lidt over kalorieindholdet, fordi på den måde bliver det også bare meget nemmere at få skabt det her kalorieunderskud, som et vægttab jo kræver. Så det er samme tilgang i alle opskrifterne, vi giver til vores klienter, og på den måde kan de spise lækker mad sammen med deres familie og samtidig opnå deres mål. Det er win-win i min verden. Okay, så nu er det videre til de syltede agurker. Det er virkelig vigtigt. Jeg elsker syltede agurker, og det giver sådan en god smag sammen med det fede fra både dressingen og fra smagen fra kødet. Så det er must have for mig i en burger. Og her er det vigtigt, synes jeg, at de bliver skåret på langs, fordi ellers så ligger det som sådan nogle små stykker inde i, at de kan falde ud af. Så hvis de bliver skåret sådan forholdsvis tyndt og på langs, så er det perfekt. I forhold til grøntsager i burgeren og bare sådan helt generelt, så er der nærmest ingen kalorier i. Så hvis du hellere vil bruge nogle andre grøntsager, så kan du bare gøre det. Det vælter ikke noget i forhold til kalorieregnskabet. Nu er det tid til burgerbollen. Her har jeg valgt en helt almindelig burgerbolle. De er økologiske og de er fuldkorn. Man kunne vælge hvilken som helst anden,
Man kan lige have et øje for kalorierne på de forskellige. Dem jeg har valgt at bruge, skriver jeg selvfølgelig i opskriften hernede. De skal skæres over selvfølgelig, og så skal de steges på panden. Jeg bruger ikke olie eller smør eller noget andet. Det kunne man selvfølgelig godt, men det er et godt sted at spare på kalorierne, fordi man kan sagtens riste dem på en pande, og de bliver crispy og lækre alligevel. Kogepladen står bare på 6, så det er sådan medium høj varme. Det gør, at de sådan stille og roligt bliver karamelliseret og klar til, at vi kan samle burgeren. For mange kan det jo godt være rigtig svært, det der med, hvis man har en familie, og man har et mål om et vægttab. Hvordan får man lige det til at hænge sammen? Skal man lave sin egen mad og give de andre det mad, I plejer? Eller skal man prøve at få salaten ud hos alle? Det er heller ikke altid, at den løsning virker, kan jeg godt skrive under på. Det er også derfor, det er super vigtigt at prøve at finde nogle løsninger, hvor alle kan være med. Hvor at du, som måske gerne vil i mål med et vægttab, kan spise noget virkelig lækker mad, som er nemt at lave i hverdagen, men familien også kan være med, så I ligesom kan være sammen om det, fordi mad er også at være sammen, og det synes jeg er super vigtigt, så det er også det, vi prøver at give videre til alle vores klienter. Og hvis du mangler inspiration til, hvad kunne vi lave, så kan du selvfølgelig lave burgeren her, men jeg har også lavet en hel kogebog med 100 af mine allerbedste vægttabsopskrifter. Og den kan du faktisk få fingrene i. Jeg lægger et link til den nede i beskrivelsen. Så har du i hvert fald en masse inspiration til helt almindelig lækker hverdagsmad, som ikke tager ret lang tid at lave i en travl hverdag, og som smager skide godt og hjælper dig i mål med dit vægttab. Nu kan jeg se, at de har fået sådan lidt farve rundt i kanten, og så vender jeg dem, og så får de lige lidt på den anden side. Og så skal vi snart til at stege bøfferne. Og nu er det tid til bøfferne. Der har jeg valgt, at vi bruger en 4-7% fedt oksekød. Og man kan også lave det med kylling eller andet, men nu tænker jeg bare at lave en helt original burger. Jeg har valgt den med den laveste fedtprocent, fordi så sparer vi igen på kalorierne. Vi skal veje med, der er 600 gram her, der skal 150 gram i hver burger. Først skal vi have formet bøfferne, og der skal være 150 gram i hver bøf. Skal vi se, om jeg kan ramme den on the spot? No! Jeg prøver lige en gang til. Igen for meget. Tredje gang. Lykkens gang. No! 148. Men det er også lige meget. Det er jo heller ikke det her, man behøver at mestre, hvis man gerne vil i mål med et vægttab. Jeg er ikke engang typen selv, der vejer min mad hele tiden. Men det kan faktisk være en ret god idé at have sådan en nogenlunde idé om, hvad det er, man spiser i forhold til mængderne. Så at bruge en vægt i køkkenet, synes jeg giver rigtig god mening nogle gange. Når jeg former dem, så prøver jeg sådan at trykke dem lidt sammen, men heller ikke for meget. Så skal vi prøve sådan at tænke lidt på, hvor brede er burgerbollerne, og så skal vi prøve at lave dem en lille smule bredere, fordi de vil skrumpe lidt, når det er, vi steger dem. Især når der ikke er så meget fedt i, så skrumper de lidt mere, end hvis der var meget fedt i. Så jeg prøver at lave dem sådan lidt flade, men stadig så de kan være sådan lidt røde ind i midten. Det kan jeg egentlig meget godt lide. Jeg tænker sådan, den her bredde, eller den her størrelse er sådan meget fin. Hvis man kigger på burgerbollen, så er den lidt bredere, og den vil skrumpe lidt ind. Så den skal se nogenlunde sådan her ud. Altså oksekød er jo steget lidt i pris. Jeg synes, det er meget lækkert at nyde en gang imellem, men jeg er faktisk gået mere over til at spise mere fisk og kylling. Så ofte laver jeg faktisk sådan nogle lækre kyllingeburgerbøffer med hvidløg og løg og lidt forskelligt andet lækkert, og der er også noget æg i, for at det hænger sammen. Den opskrift ligger faktisk både i kogebogen, jeg snakkede om, og inde på min Instagram-profil. Så hvis du hellere vil lave det med kylling, kan du gå ind og se, hvordan jeg laver den derinde. Det kan selvfølgelig også være, at I hellere vil se en kyllingeburger-video her på YouTube, så må I skrive det nede i kommentarfeltet. Eller hvis I har andre idéer til, hvad I godt kunne tænke jer at se, som jeg forvandler ind til en lækker opskrift, som passer ind i familielivet, og som også giver mening i forhold til vægttab og kalorieindholdet. Så skriv det nede i kommentaren, hvis I har nogle idéer, så læser jeg dem, og så kan det være, at jeg laver en video til det. Okay, nu skal vi stege bøfferne. De er klar, der er kommet salt og peber på, og panden den er ved at varme op nu. Jeg har sat den på 7, så er det sådan ikke helt høj varme, men rimelig høj varme. Vi vil gerne have den der stegeskov. Og i forhold til fedtstof, så kan man godt undgå det. Jeg bruger bare en lille smule, så jeg bruger bare lidt olivenolie. Jeg har sådan en pumpe her, så man ikke får alt for meget på. Og så fordeler jeg det bare lige en lille smule, og så skal bøfferne egentlig bare på. Den der lyd vil vi gerne have, når de kommer på.
Og når jeg har lagt den på, så smider jeg lige salt og peber på den anden side også. Det er nemmere end at stå og vende og dreje dem over på skærebrættet. Det er vigtigt, at man bare prøver at lade den ligge og ikke rulle dem for meget rundt og vende dem for tidligt. Man skal helst bare vende dem en enkelt gang, fordi så kan den nå at få den her stegeskorpe. Når der ikke er ret meget fedtstof, så vil det være sværere at lave den her stegeskorpe, som man normalt kan finde i sådan en takeaway burger. Men vi vil gøre vores bedste i forhold til at få kalorieniveauet ned. Der er faktisk mange burger. Jeg tror sådan en Big Tasty Bacon fra McDonald's. Alt efter om det er dobbelt eller hvad det er, men det er over 1000 kalorier på sådan en burger, så vi kommer altså helt ned under halvdelen med den her burger. Og det er jo genialt, hvis man gerne vil i mål med et vægttab. Jeg kigger efter, om den, når den skal til at vende, så kigger jeg efter, at den er begyndt at blive tilberedt op langs siden her. Og så ved jeg, at det er ved at være tid til, at den skal vendes. Så er det tid til, at vi vender den. Den har fået en lækker stegeskorpe nu, og den er klar til at blive flippet. Og nu er de vendt, og hvad er en god burger ikke uden et dejligt stykke ost? Jeg bruger bare sådan en helt almindelig burgerost, en cheddarost, og den kommer jeg på nu her, når jeg har vendt bøfferne. Man kan jo altid bare putte ekstra i. Man kan komme 2 eller 3 skiver ost på. Men jeg synes bare, at når vi skal prøve at holde kalorieniveauet nede, så giver det mening, at det bare er en enkelt skive ost. Fordi så får man stadigvæk den der lækre smag fra osten, men igen så holder vi kalorieniveauet nede. Så er osten smeltet, og bøfferne er klar til lige at komme over og ligge på skærebrættet. Det er faktisk ret vigtigt, uanset hvad for noget kød det er, man tilbereder, at det lige får lov til at ligge og hvile. Så de får lige lov at ligge i 5 minutters tid, og så er de klar til, at vi kan samle burgeren, og snart skal vi spise. Okay, nu skal burgeren samles. Der er gået cirka en 15-20 minutter, så det er faktisk ikke ret lang tid, det tager at lave de her lækre burger. Nu skal vi samle. Okay, så vi starter med at tage bollen, og så tager vi vores dressing her. Og så giver vi den bare lige sådan en god teskefuld på hver ende her. Sådan, sørg for at det dækker det hele. Så det næste vi skal have på, det er agurkerne og løgene. Og dem lægger jeg bare hernede i bunden. Og så skal kødet ovenpå bagefter. Vi tager en bøf og lægger på her. Og voilà. Ej, nu smager det godt. Den her burger indeholder kun 450 kalorier, og der er 45 gram protein i. Og det smager fuldstændig vanvittigt. Så hvis du har et mål om et vægttab, og du gerne vil spise mad, som smager godt, og som hele familien kan være med på, så skal du altså prøve at lave den her. Og hvis du har brug for mere inspiration, så kan du kigge på min kogebog nede i beskrivelsen. Og husk at følge med her på kanalen, hvis du gerne vil se flere videoer som den her.